rejse. Ej, så er det blevet sidst på ugen. Jeg ved ikke engang, om det er torsdag eller fredag. Det er sommerferie. Det er torsdag. Vi er på vej til Østkysten for at fiske lidt efter fjæsinger forhåbentlig. Jeg tror, der stadigvæk er mange tilbage derovre. Det er i hvert fald ikke mange dage siden, jeg så, at der var nogen, der fiskede vildt efter dem. Og fanget masser. Så jeg håber på, at vi kan få til et par stykker til lidt aftensmad i aften. Jeg skal afsted med min far i dag. Det er lang tid siden, vi har været ude og fiske sammen. Det bliver rigtig hyggeligt. Jeg tager en UL-stang med, og vi har en 9-fod-stang med, og en 7-fod-stang med. Der skal altid en backup-stang med. Og så har vi ikke rigtig fundet ud af endnu, om vi skal fiske lidt på bunden, og vi skal have flåde frem. Det får vi lidt at se, hvad der er at fisk. Fjæsinger, det nemmeste jeg ved til fjæsinger, det er bare så smide en krog på bunden. Så plejer der rimelig hurtigt at være bid. Men der er også mulighed for havbars og havørred, hvis man fisker lidt med blink. Så vi prøver lidt forskelligt. Halløjse. Nå, så er vi kommet hjem fra en fisketur med alle de her fjæsinger i Sæby. Farmanden var med. Det var en fornøjelse. Vi stod lige et par timer og fangede, jeg tror vi fangede nok 10 fjæsinger selv, og så var der en 3-4 stykker, som kom og spurgte, om vi ville have deres, og det ville vi selvfølgelig gerne. Sådan har jeg set ud, når de er pelset. Jeg er ikke den allerbedste til det, jeg har jo ikke så meget erfaring med det, men sådan der, når man starter med, så skal jeg rygfinden er her. Nu har jeg lige lagt sådan et par sten op der, for at kan holde den her. Så lægger man lige først et lille snit på den ene side af den her, og så et snit på den anden side. Og så kører man kniven lige så stille ned langs med hele bugfinden og rygfinden, er det nok. Og så vender man op. Jeg fandt ud af, at hvis man lader sådan to sten, og lidt, der er nogle ting, der måske er lidt fladere, men som lige kan holde fisken op, og så er det rimelig meget nemmere pelsen. Og så kører man simpelthen bare kniven her hele vejen langs. Nu hvis man har en lille fin lommekniv, så kan man lige køre fingre langs med og holde balancen. Men jeg har altså kun lige den her filetkniv til rådighed lige nu. Og så bliver sådan her. Vupti, der var den ene side. Så skal du op på den anden side. Og igen, jo dygtigere man er, jo tættere kommer man selvfølgelig på selve benene på finden her. Og så når man har gjort det her på alle sider, så skal man lige herop og så lige ind under skinnet her, og så lidt op og rundt. Og ned her, så skal jeg selve rygsøjlen over, og så slager jeg lige kniven kom ned under her, fordi så har man åbnet op for, at man kan komme ind og lige dolke lige her. Fat det rigtige sted her, så kan man altså bare trække resten. Ja. Whoops. Det blev med tangen her. Sådan. Så det farlige er væk. Bang. Og så er der faktisk kun tilbage lige til halen her. Og så bruger jeg en tang. Så tager jeg lige de her. Dut. Nu fik jeg ikke skåret ordentligt her, så nu sidder de her ben tilbage her. Hvis man har skåret helt rigtigt omkring benen, så er de altså med nu her. Det kan være heldig at få gjort det rigtigt på den anden side her. Sådan der. Så falder benene med. Og så er der altså ingenting skarpt tilbage her. Så laver man en fjæs. Det er altså lækkerier.